Og så mand, sidder lige og chiller lidt i min serie pizza her. Hvad så sammen, velkommen til den her video her. Mit navn er Jax, og hvis I ikke ved det, så laver jeg den her serie her sammen med Headspace. Og hvad kan jeg blive? Fordi at jeg skal gøre jer klogere på, hvad I kan blive efter folkeskolen. Specielt erhvervsuddannelse, og i dag er vi ude at besøge mekanikeruddannelsen. Jeg skal da stærkt i gang. Nå jo, men der er også folk, der bliver smidt ud af børn. Jeg kan hænge den! Jeg ved lige så lidt, som I gør. Lad os komme i gang med videoen. Jeg har været ude og besøge nogle andre forskellige uddannelser, men det er nok lige godt at høre, om det sådan fungerer på samme måde i forhold til tid, man er i lære, hvor lang tid man er herude, hvor lang tid man er ude i en praktikplads. Kan du måske køre os igennem, hvordan sådan forløb det går fra, at man ligesom starter, til man er uddannet? Hvis man slutter efter 9. klasse og kommer herud, så går man på grundforløb 1. Det varer 20 uger, og i de 20 uger, der skal man også ind og have nogle grundfag. Når man er færdig og afslutter grundforløb 1, så går man over på grundforløb 2 og er der i 20 uger. Så skulle man rigtig gerne have en kontakt ud til en virksomhed. Så kommer man i lære efterfølgende. Når man har startet sin læretid op, så kan man vælge en halvanden års praktik, hvor man så bliver det, der hedder automontør. Og man kan vælge en på 3,5 år, og så bliver man automekaniker. Det var med den praktiske del. Nu skal vi lige med de to gutter her ind og se, hvad det hele går ud på. Lad os komme afsted. Jamen, vi vil starte sådan lidt her fra grundforløb 1 af, hvordan det er, vi klæder eleverne på herude. Men først og fremmest, så siger jeg lige, du skal have den her på. Nej, hvad skal der her? Jakob. Nej. VM Auto. Ja. I stedet for, at det er skole, så kører vi lidt over i, at det er værkstedsundervisning, hvor at eleverne de møder op i arbejdstøj hver dag, sikkerhedssko, med det samme. Så er det lidt mere sådan arbejdsrelateret, men ikke af det der skole- og klasseværelser. Fordi de fleste elever, der kommer herude, de skal sgu ud og have sjov og skrue og få sorte fingre. Så det vil vi prøve lidt med dig i dag. Så yeah. Nu er nødt til at starte her på grund for lidt med lige at modtage den her fine trøje. Jeg skulle ikke lige få airtoxene med i dag. Det er sgu Nike-skoene. Men det går nok også. Alle de synes jo, det er sjovt, det der med, at man skulle have sorte fingre og sådan noget. Ja. Hvad er ikke sjovere, end at man får lov at få sådan et startkit her? En hjemme-go-kart. Jeps, en hjemmelavet. Er det sådan, man får på grundforløbet? Det får man på grundforløb 1. Så starter vi ud med, at de får rammen her, og de får en bagaksel og noget hjul og noget styretøj og noget. I kan godt se, at den trænger jo lige til en opfriskning, sådan en. Når man laver en motor på. Ja, det gør det også. Og det er jo nemlig det, der finder i det. Det er, at når de har fundet ud af, hvad styretøj og bremser det er, og de kan få den til at rulle på jorden, uden at der er noget, der går i stykker. Så kommer de op til os, og så skal vi lige synsgodkende, at den kan styre og bremse, og der er luft i hjulene og sådan noget. Og så gør de sig ens fortjent til at få den her. Motor. Men der er jo så lige det lille men, at den kan jo ikke bare lige starte sådan en motor her. Så de skal jo lige have den fikset også og renoveret. Ja. Og når de så har været i gang med det, jamen så får de lov at bygge den på karten. Og så til sidst, i forløbet på de her første 20 uger, man er herude på GF1, så laver vi et minilemang. Så vi slår det brækker ned i løbet af dagen, så skal vi ud og have det fikset. Så det er ind på værkstedet, ligesom pister, vi får malet. Skynd sig for at skrue sammen, for det gælder jo om at få flest omgang på den her bane, vi selv har med til at lave. Det er virkelig en fest. Ja, det er beskrevet i pensum, at I skal lave en go-kart og køre i cirkler, eller er det lidt til egenfortolkning, I har lavet det herude? Det er en kombination. vi er inde over nogle af de ting, der står i pensum. Ja. Og så for at gøre det sjovt og underholdende, så har vi valgt at tage go-karten ind. Det var meget sådan god praksis blandet med teori. Jo. De fleste dem, der kommer ud, de har jo en eller anden tunende scooter hjemme, de går og skruer i. så når de så kommer herud og så ser, hvad vi skal i gang med, så brænder de måske også lige 5 gram mere, end dengang i folkeskolen. Så det der med at møde til tiden om morgenen, det bliver lige pludselig en relation. Ja. Og så kører vi det også sådan lidt ind med at prøve det der med, hvad sker der ved ens krop, hvis man begynder at spise morgenmad, og de der energidrik, der er de bliver lige kastet over højre skulder. Og så står man op en halv time, før man skal afsted for at få det her morgenmad. Og lige pludselig kommer vi og siger, Mads eller Vakke, min krop, den jeg har bare begyndt at få helt meget energi, fordi at bare for min realisation, når man ikke drikker ja. Monster og så jeg brænder jo bare for det her ude, så jeg er jo helt vildt gerne ud til jeres skrue. Ja. Så kommer det bare helt automatisk, det der med, at fravær og sådan noget, det kommer faktisk næsten ned på nul. Er jeg allerede ved at få sore fingre? Vi er godt i gang. Ja. Jamen, skal vi hoppe videre til grundforløb 2 og snakke om det? Ja, det kan jeg godt. Jamen kort fortalt, når at man går fra grundforløb 1, og vi har arbejdet med de her små motorer, grundforløb 2, så skruer vi lige lidt op for fagligheden.
Vi går lidt mere i dybden, både med bremser, styretøj, undervogn på bilerne. Derfor at vi har biler herinde i værkstedet. Ja. Og vi dykker også ned i motoren. Og motorerne, de står herovre, de vokser også lige en lille bitte smule. Ja, der er lidt forskel. Her har vi en benzinmotor, sidder i en personbil. Vi har også nogle lastvogns mekanikere, der går på bundforløb. Og de skal selvfølgelig også have lov til at lege med en motor. Det er en lidt større base. Og så går vi yderligere op i størrelse. Og den får de også lov til lige at pille lidt ved. Der er jo meget fokus på bæredygtighed og elbiler. Så en del af det at gå på bundforløb, så skal man faktisk kunne lære at lave en sikkerhedsfaktor på en elbil. Det kunne vi godt tænke os at præsentere for dig. Jeg skal faktisk komme en elbil. Ja. Hvis du kommer med her. Det er Ford-skolen, du kom til her. Nu kan du se, at I har kun én elev. Ja. Der er sgu ikke mange, der kan. Så mange elbiler er der åbenbart ikke endnu. Men inden 2030 var det ikke sådan? Jeg fandt jakke på, fordi jeg lige får at vide, at man må ikke skrue og pille ved elbiler, hvis man ikke har langærmer på. Hvordan kan det være? Det er simpelthen, fordi du skal ind og beskyttelsesudstyr. Det er ikke ligesom, når du er hjemme og roder med din scooter. Hjemme i fars garage, du er ved at tune den og alt det der, du ved nok, man ikke må, men der er skide skægt. Der prøver man sig jo frem, ikke også? Ja, præcis. Det gør man altså bare ikke på sådan en hybrid eller en elbil. Nej. Der følger man en procedure til punkt og prikke. Glemmer du et eller andet, og du får stød af den bil, så er det ikke sikkert overlevet. Der er ret meget strøm med sådan en bil der. Jeg havde godt nok givet lidt med nogle af drengene, der sagde, nu må du fandme ikke slå ham ihjel. Vi kan da altid prøve at genopleve ham, men det skal der også læres. Der er ikke mange sygeplejersker herude. Ej, det sygehus er ikke så langt væk. Men det piver ikke, vel? Nej. Men så er det ikke farligt, vel? Nej, må jeg slikke på det. Nej. Det sker ikke noget. Det er jo kraftedeme som at være landmand, det her jo. Ja. Det er den, man ikke må tage fra bussen. Det er ikke den fra bussen, den her. Det er rigtig nok. Sådan der. Så er vi faktisk gået hele det igennem. Rutine. Tak fordi I gad at vise os rundt med sådan en hybrid eller her. Nu skal vi mødes med Frederik her. Og hvad er det, du skal vise os? Vi skal ned og justere nogle motorer. Så skal vi ned og starte nogle motorer op. Og så tror jeg, vi skal forklare lidt om, hvad der foregår på grundforløb 2. Efter man har færdiggjort grundforløb 1. Nå, var det dig, der har vundet det der DM? Ja, det er rigtigt. DM i skills! Jeg var så heldig, eller dygtig, eller hvad man skal kalde det, at blive Danmarksmester i starten af februar som lastvognsmekaniker til året til Danmarksmesterskab. Hvad det lige betyder, det... Betyder det, den ikke sprang i luften, eller du er hurtig til det, eller hvad? Jeg var nok den, der var mindst dårlig, tror jeg. Ja, mindst dårlig. Der skal vi jo stille ventiler på. Ja, de sprang godt for det lidt over. Ventildæksel af. Nå, det her jernstykke her. Ja, det er jernstykke der. Rigeligt med olie. Så har vi ventiler her. Jamen, vil du så prøve at dreje rundt på motoren? Ja, for mig, nej. Jeg hopper tilbage igen. Du skal huske at holde fast. Hvad er helvede? Nå, ja, man kan trække det tilbage. Det giver god mening. Nå, skrald nu ind. Det er da meget nemmere. Det kunne du bare have sagt. Yes, man. Altså, Danmarksmester, han ser ikke synderligt imponeret ud over det. Jeg er sgu da stærkt i gang. Nå jo, men der er også folk, der bliver smidt ud af børn. Den går da også den forkerte vej, den her. Ja, men du kan skifte retning på sådan en der. Og så bruge skraldet der, så du ikke lige... Hånd der. Ja, tak. Nu har vi fået sat det her dæksel. Ventildæksel. Det har vi fået sat på. men der er lidt med den her, der er nogle flere ting, der skal sættes på, sådan der, for den her den kan køre. Men vi har en motor derovre, hvor det hele er samlet. Du kan selv prøve at starte den der. Start your engines! Du lige holder den. Prøv at sætte hænderne ned i. Nu har vi givet lidt gas her. Ja, det er drenge nok, det der. Der får du fandme ikke en elbil, hva'? Vi har opgraderet fra en op til en Ford Fiesta. Næsten. Yeah. Det er en lastbilsmotor, er det ikke det her? Jo, det er en Scania savnomsborgen DS14 motor. Det er mit fag. Det er tung konkurrence. Dimensionerne de bliver lidt større, motoren bliver lidt større, bilerne bliver lidt tungere og lidt større. Men vi skal i gang med at justere ventilerne på den her. Sæt med en gøb! Den arbejde på Titanic der. Sådan der. Vi skal egentlig bare have motoren ud, så vi kan starte den op. Åh, okay, er vi allerede klar til det? Det er vi klar til. Husk at løfte med benene, drenge. Ja, den er stor. Jo, den squirtede. Jeg
Var det den, der slukket? Den har noget. Altså, det kan bare grabe dem ind og slukker. Det er ligesom bare til traktortræk. Jamen er det derfor, folk lige tager til traktortræk? Er det for at høre noget motor og ja, altså noget ild? Ja, det er, det er fedt. Det er samme tanke. Men tak fordi vi må lige give den en rykker en gang og skrue lidt i det hele. Vi kommer ind på lastvognsværkstedet, og vi står her med Jesper og Frederik igen, hvor det er, at vi skal se lidt på det værksted her. Og hvad er der? Store motorer, store maskiner og nogle rullefælder, lidt lækkert. Lastvogn, det er jo det, man kan vælge at uddanne sig til, hvis det ikke er personbil, er det ikke sådan? Det er rigtigt. Lastvogn er et helt andet segment af uddannelse at være. Mm. Det er tungt, det ryger, det larmer. Du har lige prøvet at starte en stor lastvognsmotor op. Ja, den var rimelig styk. Ja, der er heftig ja. Aktivitet. Alt under 3500 kilo, det er feminins. Nu når du går i lære som lastvognsmekaniker, så din arbejdsgiver har forpligtet sig til at give dig et stort kørekort. Så du kan køre lastbil? Ja, med trailer. Ja, helt op til 25 meter, ja. Ja, det er meget med Pepsi Max for grænsen. vi har lige nogle hjul, vi skal have skiftet herovre. Og dem skal vi jo selvfølgelig have løsnet. Og de her hjulmøtrikker her, der skal lige lidt manpower bagved. Du får en god gedin. Kryds nøje, når jeg kigger på din statur og så videre, ikke også? Prøv lige at løsne den. Tag nu væk, for fanden! Kom nu! Ja, okay. Nu får du lige den her. Tryk! Jeg skal bare... Hvor mange kilo tror du, det er spændt? Den bøjer den her, er det meningen? Du tager bare ved. Kan du ødelægge den, så får du den med hjem. Ja. Jo. Nå, så det er sådan noget små 70 kilo, den lige skal have. Små 70 kilo, så kan vi begynde at sige, det er du ude i lidt over en meter. Så det, vi er i hvert fald over 600 newtonmeter. Så er der kun 9 tilbage. Jeg kan hænge i den. Jeg har løsnet alle hjulmotrykker nu, og jeg er ved at skrue dem helt ud. Jakob, hvor er vi henne? Ja, over halvvejs. For et mindre tillæg, så kan jeg jo også hjælpe dig med at tage dem af. Så... Mindre tillæg? Tager du kontanter? Tager altid kontanter. Nej. Hvis det vælter, så griber du ikke efter. Så tager du fat her. Fældkanten. Fældkanten? Ja, ja. Og så hiver du bare. Prøv at rette dig op. Prøv at... Ja, lige nok. Værsgo. Hvad er det for noget viking-shit, det der? Det er dæk for mere kærlighed end min kæreste. Det er den ene måde. Det er sgu en tand smartere, det der. Så har man kraftet med ind i pitten her, mand. Hvad er det? Du er klar til at spænde det i hvert fald. Det skal spænde 600 Nm. Det har vi så en kliknøgle hertil. Kører du bare opad igen. Så tager den bare med op. Så har vi spændt den. Vi har lige sådan en Volvo herovre. Den kan lige knække. Så vipper vi lige skuret op. Er der nogen bestemte mærker og sådan noget, folk sværger til? Altså, nu smiler du allerede. Er der noget? Der er Volvoen her, og så er der Scanian derovre. Jeg arbejder for autoriseret Scania-værksted. Jeg vil til hver tid sværge til Scania. Men det er jo en religion, virkelig. Det er sgu noget meget mere praktisk, at det lige sådan er lidt mere i højde, så man skal bukse ned i en eller anden klam fjat. Du kan ikke køre galt i en Volvo. Nej, den kan også køre galt, men... Den gør det bare selv. Det er ikke dejligt at komme til skade i hvert fald. Hvad, den gør det bare selv? Jeg har sat en nøgle på. Ja. Når du pumper på den, kører man op og ned, så tipper skuret. Altså, jeg skal det ikke pumpe. Det kan ikke gå stærkere. Prøv lige at sætte den her ind i, og så drejer du den. Der er opløst tyndekraft inde i kabinen. Den kollab med NASA. Kend den på knækket eller blive flækket. Nu er der jo fri adgang. Og så har man jo kommet op og sidde. Er det ikke sådan, man fik som Volvo? Er det ikke bare at slå til? Slå til, eller hvad? I fjorden. Altså, man kan... I skal en tur på rullefælde.
I skal ud og skyde en gammel Scania 93. Den har små 210 heste. Det har min bil der også derude. Okay, jamen, så jeg måske kommer til at hjælpe dem lidt. Alt over 210, det er bonus i dag. Spørgsmålet er bare, hvor hårdt kan du træde på en speeder? Jeg kan godt træde hårdt, så den ikke springer i luften. Det gør den ikke. Det er en Scania. Det er en Scania. Det er jo ikke en Volvo. Bare træde til. Og speeder. Og speeder. Jeg skulle lige vågne op for en drøm der. Kæft mand, der var fart på. Man. Træk stopperen her sammen. Jeg lovede dig, at alt over 210 heste, det er godt. Så kan det godt være, at det er en gammel bil. Men jeg pillede ved den. Nej, ikke noget særligt. Du har et newtonmeter op på 1185 newtonmeter. Hvis vi går op og kigger her på vores kurve, den røde her, det er vores motorydelse. Hjulydelse, den ligger på 267. Så der har vi et transmissionstab på 35 hestekraft. Det vil sige, at... Den er helt op. Ja, det er faktisk ikke rigtigt. Det er faktisk ikke rigtigt. Tusind tak for rundvisningen, og tak fordi jeg måtte høre omkring de store og de rigtige vogne. Ja, det er rigtige biler. Ja? Ja. Og nu er I jo godt ude at køre sådan en gammel sløv skildpadde derude, så nu skal vi ind og prøve noget, der er lidt hurtigere. Okay, ind med de små hurtige drenge. Lad os lige gå herind og kigge. Hvad fuck er det der? Det er en rigtig racerbil. Bro, det er jo et fly, det her. Det er jo fuldstændig sådan, når man sidder og spiller computerspil derhjemme. Hvor mange heste har den her? Over 500. Hvad mener I? Er det en bil? Ja, en Polo. Lykke. Der er bygget lidt om. Ja, den er bygget om. Jamen, lad os da få varme bilen op. Ja. Jeg ved ikke lige, hvordan man gør det, så det overlader til dig. Det er det samme, det er jo bare ren. Det er jo ren karosseri, og så er det bare motor. Ikke noget andet. Han skal lige prøve at testkøre den i gang. Ej, hvor er det? Prøv lige at tjekke det der. Åh, det er sindssygt, mand. Ja, tak. Det var fandme vildt der. Jeg er sgu ikke klar med Osten, din mand. Jeg tror, jeg skal dø. Er det rigtigt? Fuck, jeg har det rigtigt. Hold kæft, mand. Der var så meget skæld ud af min mor, når hun ser en video. Det er helt sikkert, mand. Jeg er gennemblødt, mand. Det er fandme drengerøv. Hvis du godt kunne tænke dig at lære mere omkring, hvad mekanikeruddannelsen skal ud på, så gå ned på linket under beskrivelsen. www.hvadkanblive.dk. Tusind tak til Headspace for at sponsorere en video her. Og tusind tak til Tech College Aalborg og Dennis også for at lade mig få en tur i bilen. Kæmpe skud. Tusind tak, fordi I så med og se med i min næste video. Ses. Fuck, jeg skal bare. Er du så færdig, mand?